Vi har i vores gruppe om figur 169 og 170, som handler om fotosyntese, respiration og vækst i planteceller. Vi har denne her fotosyntese, som foregår i plantecellens grønkorn, som man kan se på figur 169. På figuren uden for cellen kan man se denne formel for fotosyntese, som viser, at 6 koldioxidmolekyler, 6 vandmolekyler og lysenergi inde i grønkornet bliver til glukosemolekyler og 6 iltmolekyler. På figur 170 er en plantecelle og processerne indeni. Alt det glukose, der bliver dannet i fotosyntesen, kalder vi bruttoprimærproduktion, som den bruger til enten respiration og vækst, altså nettoprimærproduktion. Efter opløsning af stivelse, hvis planten derefter vil vokse sig større, bruger den stivelsen til at lave protein ved hjælp af nitrat NO3- og DNA ved hjælp af fosfat PO4 og nitrat NO3-, som vi ser i den store boks længst til højre. Respiration i en plantecelle er der, hvor den bruger glukose til ATP, der så udnyttes til plantens vækst. Alt dette er det, der sker i en plantecelle, for at den kan vokse og lave ilt til de andre levende væsener, der ikke kan leve uden.